Nu rækker vi. Nu er vi sgu i gang. Hej og velkommen til Røvenderrapporten. Og glædelig jul til alle jer derude. I dag bare skal vi bage nogle julesmak her. Men vi skal ikke bage helt almindeligt. Vi har nemlig nogle forskellige udfordringer. Jeg har dem liggende her i en skål. Hver 5. minut, der skifter vi udfordring. Og så skal vi bage med dem. Og jeg har Martin med. Han er ikke her sammen med mig, men han er der. Jeg står her i mit eget køkken i Viborg og er klar til at bage julesmørkager med Alberte. Vi skal i gang. Nu får vi 2 minutter til at bage almindeligt. Nå, så skal vi have fundet en vægt. På loftet sidder næsten ved sin julegrød. Vi skal blande noget mel. Vi skal blande noget mel. Vi skal blande det sammen med noget. Jeg kommer muligvis lige til at hælde 15 gram mel for meget i. Men jeg tager bare lidt af det op. Åh nej. Nu skal vi trække en udfordring. Okay. Og det blev med grydehandske. Og jeg har kun én, har jeg fundet ud af. Jeg kan kun bruge én hånd. Jeg sætter uret på 5 minutter, og så kører vi med grydehandsker. Det er lige gået for mig, at grydehandsker og touch på en telefon fungerer rigtig skidt, så det bliver sådan noget med næsten, man skal ned. Jeg kan heller ikke genstarte min vægt. Det er 160 gram brun farin. Og jeg er så heldig, at jeg har lige været nede og købt en ny brun farin, så jeg skal have den åbnet. Det har jeg også. Ej, hvor det er åndssvagt, det her. Oh. Så skal vi have noget bagepulver. Og der skal vi bruge 1 teske bagepulver. Yes! Vi skal have et nyt handicap nu. Nu trækker jeg den her. Uden hænder! Nej, hvor lækkert. Det var heldigt, at jeg lige nåede at finde bagepulver frem, så... Ja. Nå, men jeg sætter den på 5 minutter. Det kører nu. Jeg har ikke nogen ske fremme. Jeg kan jo kun høre rundt, så. Det her går overraskende godt. Jeg savner at løse noget. Så! Det er egentlig mærkeligt, at jeg lukker øjnene, fordi... Jeg kan jo ikke se, hvad der er hernede. Nu skal vi synge opskriften! Nej, hvor hyggeligt. Skal vi synge alting, eller skal vi bare synge opskriften? Lad os bare synge alt. Det her er 1/2 teske. Den er måske lidt stor, men nu kommer jeg den i. Det rimer virkelig godt, det her. Og så skal vi have kanel. Er du med på opskriften, eller hvad er det? Jeg kommer muligvis lige til at hælde rigtig meget kanel ned i min kagedej. Så kom den sidste kanel i. 15 gram kakao i. Jeg ved ikke, hvorfor det skal vejes. Kunne de ikke bare sige en spiseske? Er du klar til noget smør? Jeg har bare flydende margarine. Jeg har ægte smør. 20, 40, 60, 80, 100, 140, 150. Det her er noget værre gris. Ja, det må man sige. Men det er jo det, der skal til. For at få en krydderikage. Hvad skal vi så? Nu skal vi have ryggen til. Fedt, mand. 2 æg, Alberte. Så. Jeg tror lige, at det her det er værre, man har bind for øjne. Ja, jeg føler mig lidt amputeret. Wow, det bliver godt. Næste trin er... Stil dejen i køleskabet i 2 timer, eller til næste dag. Ja, det er lige meget med det trin. Jeg glemmer altså at starte den der ur, så nu er der 5 minutter fra nu af. Ej. Men den her dej ligner en snot. Alle, der kender mig, ved godt, at jeg ikke kan bage, når man bager almindeligt. Så. Det betyder faktisk, at vi skal trække den sidste udfordring. Det var en overraskelse, hvad der stod på den tid. Det var nemlig bind for øjnene. Det her det er så fint, mit bind for øjnene. Men jeg tror, jeg går all in på den her. Så jeg tager også lige mine rensdyrbriller ud over. Min mel blev væk. Der var... Jeg tror virkelig godt, den kunne bruge 2 timer. I køkkenet. Du får lige nok i 0 sekunder, og så kommer den bare direkte ud på mit bord. Er det rulletid? Jeg tror, by the way, ikke jeg har startet uret. Nej. Så jeg prøver at rulle den her
kagedej hænger jo slet ikke sammen, Martin. Jeg bliver nødt til at have noget mere mel ældet ind i den. Og min hænger godt sammen, men er bare meget blød. Nej, ah, okay, den falder fra hinanden, og jeg prøver at vende den. Det kan jeg simpelthen ikke. Jeg føler, det her ser hammer godt ud. Så, jeg har en bageplade. Siger du, du har fået bagefler? Ja. Okay, jeg tager en stikker nu, og så stikker jeg noget ud. Jeg glæder mig virkelig til, de 5 minutter er gået, så vi kan tage det her i. Så. Wow, det er flot. Wow. Min dej er et stort kaos. Jeg har den første plade fra. Jeg har ikke spildt noget mel på gulvet, det er jeg faktisk meget imponeret over. Vi linker opskriften til jer, så I selv kan prøve at bage de her småkager, hvis nu I kunne have lyst til det. Nå, skal jeg lige se resultatet. Oj, det her er det første hold. De her er lidt tykke. Dem har jeg lige prøvet at mase lidt flad med mine fingre. Og det her er den anden bageplade. De er sådan lidt mere ens og lidt tyndere end dem her var på den første bageplade. Er du ved at være der? Jeg er meget langsom, nej. Jeg har ikke været der. Nå, okay. Se, hvor fine de bliver. Jeg tror altså ikke, der er så lang tid, til mine skal ud. De lugter godt nok spøjst. Måske har jeg lavet noget forkert. Oh, the weather outside is frightful. Wow, de er flotte. Au, de er varme. Så nu skal mine også ud. Og de lugter virkelig grimt. Prøv at se den her. Den er sådan lidt godt burned. Den er helt sort. Smager det dårligt? Fortæl, hvad du oplever, Albert. Det smager en lille smule af rugbrød. Jeg er ganske fint frisk. Omstændighederne er taget i betragtning. Men vi skal også lave det i suren. Jeg tror, jeg laver det i 2 forskellige skåle. Jeg laver det i en stor skål, og så deler jeg det ud i nogle mindre skåle bagefter. Ah, det er en god idé. Det er bare sådan nogle småklatter, det her. Pisk flormelis med æggehvide til en tyk og hvid glasur, og kom glasuren i en sprøjtepose med en lille rund tyttel. Er dit også sådan noget slimy noget? Nej, jeg føler, at mit er godt luftigt. Åh, gud, det bliver grønt det her. Hold det op. Jeg føler virkelig, at jeg har lavet slim. Ej, nu vælter mit kamera. Kaos, Martin. Kaos. Altså, det her er jo slet ikke sådan noget, man kan pynte med. Ej, hvor bliver de grimme. Ej, det er virkelig slemt. Jeg føler, det går rigtig godt, det her. Det går sygt godt. Prøv at se, hvor flot det er. Ej, prøv at se, hvordan mit ser ud. Det er vitterligt bare en klat. Meget koncentreret. Ej, jeg tror måske, jeg får lavet en, der bliver flot nu. Jeg har lavet snifnuk. Det her bliver mit bedste take på skjoldet, tror jeg. Oh, det er også fint. Hvorfor er han så god til det? Mor, hvorfor skal du blande dig? Nu prøver jeg for sidste gang lige at lave et FDF-skjold. Sandsynligheden for, at det bliver godt, er næsten lige med 0. Ja, det blev rigtig grimt. Glædelig jul, FDF. Det bliver ved med at forme sig. Men jeg er egentlig færdig med mine hæslige smok her nu. Det er jeg også. Jeg føler, jeg er der. Og så kan I lige få lov til at se et billede her. Det er det mine. Og det her, det er mine. Ja. Yes. Men som I kan se, så er Martin jo nok lidt bedre til at pynte kager end mig. Men det var sjovt. Det var det i hvert fald. Det var også lidt udfordrende med alle de der benspænd, vi havde. Ja, men altså, jeg er alligevel ret imponeret over, altså, hvor gode de egentlig er blevet, taget betragtning af, at vi både havde benspænd, og at de ikke har hvilet, som der stod. Så det er åbenbart ikke vigtigt, at de skal hvile. Men det var egentlig alt, vi havde. Husk at subscribe. Det er den bedste julegave, I kan give til os. Og så må I også gerne like videoen. Skriv en kommentar. Hvad for nogle julesmok her er deres yndlings, og alle de andre ting, vi har spurgt jer om. I skal skrive ned i kommentaren i løbet af denne video. Og hvis I selv bærer nogle smok her, så husk at enten sende et billede til os, eller lægge et billede op i kommentaren der, hvor du ser det her. Hvis man kan det ved vi stadigvæk ikke. Send det til os på røgvandopåben. Tak for nu.
og god jul. Så ses vi bare i vores næste video. I det nye år. Hej hej. Jeg ved ikke, om det er i det nye år. Vi ses bare i vores næste video.